Til mig har den ære at byde velkommen, så velkommen til Clean Boys. Sid Gittis, som står under mørket, det jødiske mørke, og mig, Morten Rebbe. Hvad så, Vagni? Så skal man være punker i aften, eller hvad? Det bliver glat. Åh, oh, det er godt. No. Det er godt. Having a first timer with a Osterhøvel. Yes. Yeah. No. Okay. Just. Okay. Yeah, it's always the case, isn't it? wasn't Christmas invented here? Because I know in America it was invented by Coca-Cola. Moppen svinger, slider gulvet tyndt og blankt. I blankheden ser jeg mit næb i gulvet, eller et næb under gulvet. Vi letter og støder vingerne mod hvert vores loft. Pork, the other white meat. The Danes, of course, invented it. Okay, so this next one is a sing-along for all of you over 16. Det du nu, lige nu, det du nu har lyst til, det din kusse befaler dig, og det der er jo ikke noget mærkeligt ved. Alle de andre gør jo det samme med deres kusser, mandekussen, bøssekussen, ældrekussen, styrter rundt og gør som de lyster. Man ved godt, hvornår man dør, og man er med, og jeg tror ikke på, at det er rart.